Starten af 80'erne markerer kulminationen på et samarbejde mellem to af dansk films helt store institutioner. Erik Balling, præstesønnen fra Fyn og verdens ældste filmselskab Nordisk Film, har siden Balling i 1946 skibet dyrlægestudiet og startede som instruktørassistent, fungerede sammen i et ubrydeligt parløb. Ja, min start var, at jeg blev ansat i den 1. januar 1946 som instruktørassistent. Og dengang var instruktørassistenten meget vidt begreb, fordi vi var ikke så mange om det dengang. Det blev mere specialiseret siden, men dengang rangerede det altså fra at slå klaptræer og til at skrive. Balling debuterer som spillefilmsinstruktør for Nordisk Film i 1946 med diskret ophold. Og 10 år efter, i 1956, indspiller han den første danske farvefilm, Løsspillet Kispus, med yndlingsskuespillerinden Helle Virkner i hovedrollen. Det sjover! Kispus er indspillet i anledning af Nordisk Films 50-års jubilæum og får premiere den 7. maj 1956. Ballings produktivitet er enorm, og i 1957 bliver han indlemmet i direktionen i Nordisk Film. I løbet af 60'erne instruerer han 18 film, deriblandt den første idé, der udvikler sig til Danmarks mest holdbare og elskede filmserie. Det bliver vores største og mest geniale kup. Kuppet, som skal ende alle kup. Kuppet, vores sidste store kup. Den første Olsenbanden-film fra 1968 bliver et hit. De tre hovedrolleindehavere, Ove Sprogø, Morten Grundvall og Poul Bundgaard, har allerede optrådt sammen i Ballings succesfilm Slå først fredet fra 1965, og samspillet mellem Egon, Benny og Kjeld bliver kun bedre med årene, under Ballings kyndige vejledning. Og hvad skal skide? Det går det? Selvfølgelig går det, når Egon siger det. Selvfølgelig. Og ved du hvorfor? Fordi min plan er genial. Ideen til Olsenbanden er faktisk ikke fostret af Balling selv, men af scenografen, manuskriptforfatteren, idémanden og special effects-mesteren Henning Bas. Han og Balling skriver sammen manuskripterne til Olsenbanden. Og de to er virkelighedens kringlede hjerner bag Egon Olsens geniale planer. Som eksempelvis det berømte indbrud i Det Kongelige Teater under en opførelse af Elverhøj. Olsenbanden bliver et folkeklenodie, og det samme gør filmenes let genkendelige tema, der er komponeret af Bent Fabricius Bjerre. Han har arbejdet sammen med Balling siden 1958, og er et uundværligt medlem af det hold af kapaciteter, som Balling holder fast i på de fleste af produktionerne. Ja, han ved jo helt præcis, hvad han vil, og så hjælper vi ham med det. Siger han er lige så krævende over for personalet, som han er over for sig selv. Og det er ret krævende. I 1969 indleder Nordisk Film et samarbejde med Danmarks Radio om en ny tv-serie. Huset på Christianshavn ruller over skærmen fra 1970, og serien om beboerne og deres dagligdags genvordigheder i en opgang i Amagergade på Christianshavn bliver en kæmpe succes. Mellem 1970 og 1977 producerer Balling 84 afsnit af Huset på Christianshavn, hvoraf han selv instruerer de 41. Huset på Christianshavn kører i samfulde 7 år efter et fasttømret koncept, hvor ingen af karaktererne udvikler sig mærkbart. Men en af seriens forfattere, Lise Nørgaard, har skrevet et oplæg til en serie om to familiers liv i en provinsby i perioden fra 1929 til 1947. Balling køber ideen. Det samme gør Danmarks Radio, og i efteråret 1978 sidder danskerne klinet til skærmen gennem de 6 første afsnit af Matador. Endnu en gang har Balling set rigtigt.
Danskerne elsker serien og de mange facetterede karakterer, ikke mindst Malene Schwartz som bankdirektør Varnes neurotiske kone Maud, her i en scene med sin søster Elisabeth, spillet af Helle Virkner. Bliver du nu også vulgær? Efterhånden er det som om alt det simple og grimme, det sniger sig ind alle steder. Kan du da ikke se det, Elisabeth? Det ligesom klæber sig fast alle vejen, ligesom snavs og støv. Det er ikke som før. Du er heller ikke som før. Jeg? Ingen er som før. Heller ikke Hans Christian. 24 afsnit bliver det til i alt, før det sidste afsnit af Matador bliver vist i 1981. I 1984 runder den 60-årige Balling sit virke som filminstruktør af med bravur. Oplægget kommer fra sangeren Kim Larsen. Og efter hård, men kærlig behandling af Henning Bahs, bliver der til sidst et manuskript ud af Larsens synopsis, og Balling kan gå i gang med instruktionen. Mine damer og herrer, kære venner, selvom det er Arnold, der er verdensmester her i aften, så er det altså Susan Himmelblå, der er fødselsdag i dag. Besæt romantikken og det klassiske tema om enerens kamp mod konformiteten og middelmådigheden falder i publikums smag. Midt om natten sælger mere end 900.000 billetter og bliver en af dansk films største succeser nogensinde. Det bliver den sidste spillefilm, Erik Balling instruerer. Instruktøren, der allerede har tegnet dansk film i 3 årtier, når også at sætte sit markante præg på 80'erne.